som så ofte før klar til landskamp hjemme ved mine forældre, mit barndomshjem. Optagelserne til spillefilmen om triumfen i EM 92 er gået i gang, og vi har spurgt landsholdsspillerne, hvordan de husker den fantastiske junidag i Sverige. Jeg husker, at jeg var på Bornholm og har familie, så vi var på sommerferie i Bornholm, og så det var meget stille og roligt. Vi så selvfølgelig kampen i fjernsyn og festet og hyggede, så det var meget familiært og stille og roligt, og ikke så rådhuspladsen-agtigt. Jeg husker mest de to mål, for at være helt ærlig, og Faxe og Vildfort, så det er sådan lige det, jeg husker. Jeg husker selvfølgelig efterfølgende, at der var en masse samlet på rådhuspladsen og for at hylde. Jeg kan huske, jeg havde et gammeldags VHS-bånd med Fritz Alstrøm som kommentator på, som jeg har set rigtig mange gange, så jeg husker en del fra den kamp, og ja, det var en fantastisk dag i det hele taget. Og vi har samtidig givet det mulighed for at pege på, hvilken skuespiller, der skal have æren af at spille dem, hvis vi løber med sejren ved EM i Frankrig, og der skal laves endnu en film. Det skal være en af de gamle skuespillere, det skal være det. Det kan jo ikke være, at Dirk Passer, han er desværre ikke mere, vel? Måske Mads Mikkelsen. Jeg synes Ben Affleck. Måske er Ben Affleck. Han har spist lige lovligt meget gær på det sidste, synes jeg. Det er en Justin Timberlake, han er ved at komme frem på skuespillerscenen. George Clooney, han har måske lidt de samme looks som mig. Så sådan lidt latino, som vi begge to har. Så det vil nok være ham så. I første omgang må du nøjes med at se danske skuespillere i rollerne som Schmeichel, Laudrup og de andre helte fra dengang, når filmen Sommeren 92 får premiere i efteråret 2015.